Der står en hippie og blaffer på en cykelsti, men jeg skal ikke ryge nå. Hold igen. Der står en hippie og blaffer på en cykelsti, men jeg skal ikke ryge nå. Jeg skal ikke ryge nå. Jeg skal ikke ryge nå. Han har en kasting, guitar under venstre arm. Jo, godmorgen min røv, jeg har gennem skudtarm. Jeg snart tager mig bag på sammen, og ånder den frem og til side, og han er cykel. Jeg har langt igen, jeg skal ikke ryge nå. I er ikke særlig meget med. Du må godt synge højt. Men jeg skal ikke ryge nå. Nej, jeg skal ikke ryge nå. Men ikke hun er rodet og bør, og han er pæn, men ikke hun skal ikke ryge nå. Og hvis en perker sidder fast i en porno automat, så skal du ikke ryge nå. Så skal du ikke ryge nå. Så skal du ikke ryge nå. Og selvom han bløder, han kalder på dig, jamen så lad være med at trække dig til en anden vej, men det skal ikke lyde nogen. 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 Hun ruller bag, og han er pæn, men ikke, hun skal ikke lyde nogen. Nu kommer en hver mors mareridt, og de kommer hjem med vand i ørerne og alt det der. Og hvis din mor, hun siger, at du skal hæve en sex, så lad være med at få folk til at dø af skræk, men jeg skal ikke løbe noget. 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 Hvad taler man? Jeg kan ikke huske den tekst der. Jeg skal ikke løbe noget. Jeg skal ikke løbe noget. Hun siger, red dit hår og tag den ørering ud, men du kunne blive så pæn, men der er så meget du, så jeg skal ikke lyve nogen. Jeg skal ikke lyve nogen. Hun er rundt og bør, han er pæn, men ikke, hun skal ikke lyve nogen. Nej, for ikke hun er rundt og bør, han er pæn, men ikke, hun skal ikke lyve nogen. Tak for os, og tak for nu.